Hej alle sammen. Velkommen til Q&A. Charlie har valgt at deltage i dag, og så selvfølgelig også Cassidy. Så ja, skyd løs. Det første spørgsmål er fra Camilla, og hun skriver: Hej Katrine, hvordan fik du sparket din karriere i gang, så det gik fra at være en hobby til et reelt arbejde? Jeg tænker, det må kræve nogle penge på kistebunden, da man skal have en god hest også, men hvordan startede det for dig? For mig startede det efter gymnasiet, eller faktisk under gymnasiet, hvor jeg var på Team Danmark-løsning. Og så fik jeg lov til mine forældre at holde sabbatår efter det 4. år, så frem til at jeg i løbet af gymnasiet kunne have sparket en forretning sådan lidt i gang. Så jeg startede med at have lidt heste i ridning en af gangen, og undervise en enkelt elev og så en mere. Så egentlig startede jeg bare helt fra bunden og begyndte at tilbyde undervisning næsten gratis, bare for at få nogle kunder ind i butikken. Og så har det bare gået fuldstændig slag i slag. Selvfølgelig er meget af succesen selvfølgelig også skabt sammen med Cassidy, som mine forældre har købt i sin tid. Men det er altså ikke fordi, at vi overhovedet svømmer i penge, så det kan godt lade sig gøre uden. Det kræver sindssygt meget arbejde, og det var mega hårdt at gå i gymnasiet, imens at jeg ville prøve at stable dufutter på benene. Men det er heldigvis gået rigtig godt, og selvfølgelig har det også noget at gøre med, at jeg har en masse resultater på Cassidy, som kan løfte mange andre ting også. Men det er bare at starte fra en ende af, og så knokle løs. Det næste spørgsmål er fra Berit, som skriver: hvordan ser Cassidys ugenlige træning ud? Cassidys ugenlige træning er lidt forskellig, alt afhængig af om vi står og skal til et stort stævne, eller om det sådan er lidt down period, ikke? Men umiddelbart så træner jeg 2 gange om ugen, sådan en rigtig dressur, hvor jeg laver lidt piaf passage og gennemgår nogle af Grand Prix-tingene. Før i tiden har jeg altid reddet sådan, 2 dage i ugen, tirsdag og torsdag har jeg reddet sådan lidt til, og de andre dage har jeg så reddet løsgørende ridning eller ture ude i, vi har et stort naturområde, der hedder Hedeland herude, så egentlig har det mest bare været rigtig meget vedligehold, rigtig meget gymnastik, og så 2 dage om ugen, hvor vi sådan rigtig har trykket til ham. Det næste spørgsmål er fra Marie, som skriver: Hej Katrine, først og fremmest mega dejligt, at du vil dele ud af din viden. Du er så sej og inspirerende. Vil gerne spørge, hvordan du formår at træne dine heste på så højt niveau, og nå dertil så hurtigt, og samtidig holde dem skadesfri. Det handler selvfølgelig rigtig meget om at passe på hestene og ikke ride for meget på dem. Altså passe på dem og træne sparsomt, som man siger, træne 2-3 gange om ugen max, for ikke at få reddet for mange kilometer på dem. Derudover så har jeg en rigtig dygtig dyrlæge, som rådgiver mig i forhold til, hvor meget skal den enkelte hest gå, og han kommer og tjekker dem. Vi har typisk et sundhedstjek en gang hver måned og hver anden måned, hvor vi får taget blodprøver og får tjekket op på, at alt er, som det skal være. Derudover så har vi kiropraktorer og massører, som kommer og vedligeholder hestene og rigtig gode smede. Og sådan, så det er ligesom det hele teamet, der sørger for, at jeg egentlig bare kan ride løs og træne så godt, som jeg overhovedet kan. Men det er klart, hvis der er noget, der ikke fungerer, sådan noget som en dyrlæge, smede, massør, så bliver det jo lidt svært. Så det for mig er det meget hele teamet, der gør, at jeg bare kan træne derudad og uddanne hestene så hurtigt, som man nu kan. Så har vi et spørgsmål her fra Paul, som skriver: hvor mange gange om ugen træner du i dig selv? Det er lidt forskelligt også, om jeg er afsted, men altså, jeg vil meget gerne træne 5-6 gange om ugen i fitnesscenter, ikke? Når jeg så er afsted, så kan det være lidt sværere. Hvis nu jeg er 2 dage undervejs, så bliver der typisk 2 dage, hvor jeg slet ikke får lavet noget, hvilket også er rigtig irriterende. Men altså 5-6 gange om ugen, det passer mig sådan bedst, at jeg føler, at jeg kan holde vægten nogenlunde nede, og jeg kan holde mig selv sådan i god kondition. Og så spørger Paul desuden, hvor mange heste du rider om dagen? Jeg rider cirka 8 heste om dagen. 7-8 heste. Jeg har 7, der står her på gården, inklusive Cassidy, og så har jeg en, der kommer udefra fra Stutterinethesten. Og måske du kunne snakke lidt mere om kort din daglige rutine. Hvordan ser en typisk dag ud for dig? En typisk dag starter sådan rimelig tidligt med, at jeg starter i fitnesscenteret. Det varierer lidt, hvornår jeg møder, det afhænger af, hvor sent jeg kan undervisning og sådan. Men så har jeg et par timer i fitnesscenteret om morgenen, hvor jeg lige kommer lidt i gang og får lidt ud på panden. Og så rider jeg de her 7 heste på Grønnager her. Og så ender jeg ud med klokken cirka 1:30-2 at ride Cassidy. Ham vil jeg gerne selv sadle op og stå for og kysse og strile og alt det her. Så ham har jeg typisk et par timer. Altså jeg rider typisk fra klokken 8-9 stykker og så ind til klokken 1. Og så har jeg Cassidy et par timer derfra til 3-tiden. Og så underviser jeg ofte fra 3:30 til 5, 6, 7, hvor mange elever der nu lige er på den dag. Ikke? Så det er nogle lidt halvlange dage en gang imellem. Og så skriver Ida her: hvor ofte har dine heste typisk fri?
Altså Cassidy har meget, meget sjældent sadelfri, vil jeg sige. Han er næsten altid, hvis han har en fridag, så er han ude i Hedeland og galopperer lidt, eller skridt en tur, eller lege et eller andet sted. Jeg tror ikke så meget på, at sådan en sadelfri som sådan gør dem helt vildt godt. Men altså typisk, det er kun Cassidy, jeg kan have sådan alle dage i ugen, så en sadelfri dag om ugen har de typisk.